for at snakke om vores 1,4, der er kommet tilbage i nogle forskellige visioner. Den her vision, den kommer så lige med Kubota-motor. Den kommer så godt nok også med udskydelige bælter. Dem med udskydelige bælter, de er faktisk allerede solgt. Men nu går vi den selvfølgelig lige igennem. Udover den nye, så er alt sammen bliver kun leveret med en inverted arm. Det vil sige, at du får en længere gravedybde. Du har stemplet på bagsiden, så du har mindre chance for, du kan slet ikke hedder det, ramme dit eget stempel. Man kan tilkøbe nu en tom til den her. I stedet for grabberen, den her den er nem at sætte på, og den er nem at slå op, så man ikke bruger den mere. Som sagt, det seneste nye hurtigskift kan man også tilkøbe. Det kræver bare et stykke jern, man sætter ind her og vinkler. Så slår man skovlen af, og så skovlen på, og så bliver den klikket på igen. Kommer med hydraulikudtag til jordbro. Arbejdslys. Kommer med krøg. Lige den her, den kommer så godt nok hernede med udslåeligt, og det er jo fordi den har udskydelige bælter, den her. Og der er den også lidt længere fremme dosebladet end normalt. På den normale version, der har man ikke det her. Kommer vi herhen. Her kan du se dieseltilstanden, hvor meget der er på. Her har vi hydraulikken. For at åbne, så sidder der her, hvor man kan sætte en nøgle i. Der kan man åbne og påfylde både diesel og hydraulik. Der er to kammer. Kommer man herop. Så udover den nye version her, så har vi fået støtte til armene, så det er lidt nemmere at slappe af, når man graver. Det her det er som sagt Kubota-versionen, den kører med kabeltræk. Hvis man kører med Xing-motoren, så er det en drej, elektronisk styring, nøglen. Herover har vi arbejdslys, lys ovenpå. Det er til at udskyde bælterne med. Lås og ikke lås alle funktioner, det vil sige, når man går af og på maskinen, så kan man låse redskaberne eller armene heroppe, så man, hvis man hopper af og man rammer dem, så bliver man ikke slynget af dem. Timetæller, diverse oplysninger heromme. Som sagt har vi motoren, lige ved den her version, der er det en Kubota-motor, der sidder i. Alle sammen er frostsikret til minus 17 grader, om det er Xing eller Kubota-motoren. Som sagt, den her den bliver brugt til doserbladet til at køre ned. Men hvis man tager knappen over på den modsatte side på den her version og trykker den over, så virker det som en elventil, og så kan man udskyde bælterne i stedet for. Som sagt igen, forskellige styrefunktioner heroppe. Der sidder en knap herovre i oppe i toppen. Så vælger man enten at dreje kroppen eller køre krogen. Kommer tilbage i kørsel. Og hernede, der er en pedal, man kan slå op. Og derved kan man styre hydraulikudtaget foran. Sædet kan køre frem og tilbage og kan vinkles.